Jeg satte bare på stolen i aften. Nej, det mener du ikke? Jeg havde glemt den sødeste rådyrunge. Ej, nej. Og vi skal have varer i dag. Det er aller værst. Vi skal have møbler. Vi skal have alt muligt. Nej. Jeg håber det ikke. Jeg var lige ved at råbe, men nu må jeg hellere gå ned for at redde det. Jeg løber. Okay, jeg går ned. Men det er også det samme som at løbe. Men så går jeg ned. Og så vil jeg et fantastisk syn. En rådyrmor, der er ved sin datter eller søn. Så bliver jeg glad. Det er helt rart. Helt. Men nu har jeg reddet et tilbage. Så nu er det tid til at få kakao. Bye.